kvinders stilling i samfundet. Som Lone rigtigt sagde, så falder andelen af kvinder i det danske folketing faktisk. Det er ikke sådan, at kvinder ikke bliver valgt. De kvinder bliver opstillet. De bliver faktisk valgt i det omfang, de er opstillet. Det er ikke sådan, at folk fravælger kvinder. Men der er ikke tilstrækkeligt mange, der er opstillet. Så kan man jo spørge sig selv, hvorfor er der ikke det? Noget kan jo tyde på, at det måske allerede er i vores ungdomsorganisationer, at de kvinder, der interesserer sig i politik, møder modstand. I hvert fald har der på det seneste været historier fra mange forskellige ungdomsorganisationer om, at det unge kvinder oplever der er deciderede seksuelle overgreb eller seksuel chikane. Altså vi skal forestille os her, at det er jo kvinder, som kommer, som måske er lige 15, 16, 17, 18, 19 år. De vil gerne engagere sig politisk. Det er ikke nødvendigvis sådan, at man skal være politiker, fordi man melder sig ind i et politisk parti, men de vil gerne engagere sig politisk, og det de oplever er så seksuel chikane. Så kan man godt forstå, at nogle af dem drejer sig, og måske aldrig nogensinde når til at stemme op. Det har vi behov for at gøre noget ved. Jane, du nævnte dit eksempel på universiteterne. Jeg ved ikke, om I ved mærke i tallene, men kvinderne er jo faktisk overrepræsenteret, når det handler om de studerende, når det handler om de PhD-studerende. Men i takt med, at vi går op i magtpyramiden, så falder antallet af kvinder dramatisk. Det er jo et mysterie. Fordi der er det jo det modsatte af politik. Der er faktisk flere i udgangspunktet at tage af. Hvis man ser rundt omkring i erhvervslivet, så er det også tydeligt, at kvinder ikke er repræsenteret, i direktionerne rundt omkring, uanset at der er tale om brancher, hvor kvinder egentlig er i beskæftigelse lige så vel som mænd.